Ja, så er vi sgu klar. Jeg har for en sikkerheds skyld taget 2 af disse styks hjælpemidler. Det er ikke så fint, når man skal sidde og spise pænt, og så bare bruge fingrene, vel? Et stykke cola. Klokken er jo 11:30, og jeg har faktisk ikke spist morgenmad. Jeg har lige været nede med post til fætterne og kusinerne, så tænkte jeg, nu skal det være. Der er 2 Otello-burger her, som jeg vil prøve at konsumere. Og det er ikke et rekordforsøg. Det kan lige så godt være, at det tager en time, hvis jeg vælger, at jeg går i snakkemode og ikke får spist noget. Men tro mig og lur mig, om ikke jeg bliver fristet til bare at gå i krig med dem. Så måske glemmer jeg lidt. Men det vil vise sig. Nu er der gået 47 sekunder. Jeg starter på, når der er gået 1 minut, fordi så er det sådan lidt lettere, kan man sige. Og flødeskål, morgenflødeskål. Så sæt i gang. Ja. Stilk. Det er lige sådan en jordbærstilk. Det gør simpelthen, at man kan faktisk virkelig konsumere nogle af dem her, uden at få kvalme. Fantastisk en af slagsen, den her. I aner ikke, hvad I går glip af. God gang nypisket flødeskum. Kan vi sgu godt lide. Godt lide sådan lidt creme der, ikke? Ja. Jeg sidder inde med jeres tanker. Springmand. Jeg er sgu lidt forkølet. Jeg har lige haft noget halsbetændelse, men det skulle være Otello skulle virke på det, har jeg hørt. Må vi se. Jeg er ikke i form, kan jeg mærke. Ja, cola. Jeg ville have taget en kok, men det havde jeg nok synes var. Det er umenneskeligt nok. Jeg synes, det begynder at knibe. Fantastisk kage. Her er en fantastisk kage af dem. Den der sammenblanding med lidt marcipan og noget fløde og noget chokolade og så en lille smule syltemøg. Kæft, det er godt. Man er jo ikke en rigtig mand. Som Jeanette Ahlgren sagde sidst. Hvis man ikke kan spise én under 12 minutter. Og cirka en halv. Det er gået 3 minutter. Sidst var, hvad var det? 4,55 om en. Ja, det vil jo nok tage noget længere tid, hvis jeg kan spise begge to. Men ellers vil jeg sige, det er jo en fornøjelse at kan hygge med en lille flødeskumskage i selskab med de søde fætre og kusiner. Og det er jo egentlig Marco, vi kan takke for det her. Han blev jo så imponeret, da jeg fortalte om det. Altså Marco er jo, han kan jo ikke engang spise en romsnegl, vel? Så han er ikke velkommen herhjemme. Alt under 1 kilo kage, hvis man ikke kan spise det.
Går man lidt under en shift, ikke? Gamle strik der. Så, smager godt. Ja. Så jeg tænker på om en time. Skal vi ud med nogle venner. Ud og spise noget buffet. Det bliver også lækkert. Jeg kender godt den der, hvis man ved, man skal noget. Med noget god mamse. Der spiser man ikke noget hele dagen. Men så kan man ikke spise en skid, når det kommer til stykket. Så jeg satser på, at jeg kan spise rigtig meget. Efter jeg har spist den her, og måske den næste. Af de små Utello-dagkager. Men jeg har lang tid om det, jeg kan godt se det. Jeg undskylder. Spiker lige lidt op, ikke? Kan jo ikke sidde her hele dagen. Færdig. Næste. Og som jeg sagde, nu løber snotten også. Det viser sig at holde stik med det jordbær der. At fremme appetitten. På grund af stilken. Der er åbenbart noget et eller andet godt i, så vi tager lige den også her. Jeg håber, vi kan spise den igen. Her. Og en lille lade. Jeg bliver måske lige for sødt med sådan en lade der. Ja. Undskyld mig. Jeg var nødt til at have snot ned i kagen. Sådan en lækkerbisken af en lille kage. Ja, man kontrollerer tungen meget godt, nej, så. Jeg havde sgu ikke troet for en måneds tid siden, jeg skulle sidde og spise 2 af dem her, eller prøve i hvert fald. Kræver noget jogging bagefter. Så er færdig. Med en tur ud til skraldbøtten med emballagen, kan vel også gøre det. Jeg plejer ikke at knække mig, når jeg spiser mange godter. Måske skal jeg af. Måske I er heldige, at kan overvære det. Med nogle gode, autentiske ørlelyde. Trækker tænder. Gør tandlægen også. Det er lidt på en anden måde, ikke? Begynder man at få varme. Burde jo egentlig stoppe. Men jeg bliver sgu ved til at knække mig, da jeg spist den. Kan jeg godt mærke, når jeg har sat mig den udfordring for. Fanden heller om jeg skulle blive til grin over for mit andet jeg, ikke? Wallah, hold kæft, det smager godt. Det går også lige op i hjernen, det der. Men går også op ad halten nu, kan jeg mærke.
Jeg havde faktisk inden et stykke tid tænkt, om jeg så også kunne spise 3, men det, der stopper jeg sgu. Nu er jeg rigelig med en 1,5 kilos penge af det her. Det er også en lang video. Når jeg nu har tvunget jer til at sidde her så længe, kunne det være ret med lidt underholdning, mens jeg bare sidder her med min forplejning. Lidt egoistisk, det ved jeg godt. Jeg havde også tænkt, jeg har fået sådan en stang der, hvor jeg kunne danse noget pole dance for jer, men det er så ikke i dag. Går meget op i motion, jo. Går på toilettet nogle gange. Strækker ud bagefter. Så skal man altid huske, når man har gået store ture. Nogle gange bedriver jeg det så vidt, at jeg faktisk også går ned i den anden ende af haven. Whoop, det er sgu en hat tilbage, fy for helvede. Godt det her. Det der er problemet lige nu, det er marcipanen, kan jeg mærke. Og just det at slå en ordentlig bøvs. Men da jeg har bli, så blev det bare en lille fætterbøvs. Tiden hedder 11:46, så kan vi trække et minut fra, som er ren taletid i starten jo. Ja. Det er sgu voldsomt det her. Jeg skal nok have spist lidt inden også her. Jeg ved sgu ikke, om jeg stikker en arm i halsen bagefter, men jeg er lidt sødt nu. Det er sgu en lang optagelse det her. Jeg var faktisk meget længere om det, end jeg troede. Jeg troede faktisk, at jeg kunne gøre det på under 10 minutter. Sved i håndflader. Hvad gør man ikke her for at underholde? Jeg har lyst til at synde og lade marcipanen ligge lige nu, kan jeg mærke. Jeg er ellers hardcore marcilopper. Men skal det være, så lad det være. Og der må jeg jo sige, havde føreren levet endnu, så ville han have været stolt af mig, når jeg havde sat mig et mål, og jeg så gennemførte det. Meget kan man sige, og det må man sige. Da. Så skal ikke gøre det her igen. Næste gang bliver det nok et par jordbærtatter i stedet for. Også lidt sundere, ikke?
Ja, det er spændende at se, hvor jeres gæt har været. Færdig. (15:40). Det vil sige 14 minutter og 40 sekunder af vinderen. Ja, en fortsat god dag. Love you. Bye bye.